Dix om til Madsson. Det er en aflevering her, det er en god aflevering for Dix, men også den måde Madsson håndterer bolden på vinder. god aflevering. Og Cornelius, det går direkte på målet. Jeg ved, om han holder fast i systemet, Jakob Næstrup, eller han tager fat i værktøjskassen og ændrer det. Direkte bold. Dix op til Lea. Deres modstander. Udstrøm. Dix. Og spiller den om mod Cornelius. Hvor vi har set meget af det her for FC København, det her opspil her med de tre stopper. Martin Jakkers ud til venstre. Mod slutningen af halvlejen, der får han vist sig lidt frem for vundet et par dueller. Men der er stadig lang vej til den bedste. Ja, har der også haft tit at kæmpe med.